du har solen i ditt hår. Och jag vet hur vägen går. Nasse, kan vi ikke prøve at være lidt innovative? Altså som management, så ved vi, at vores artist, han har den klart faldende popularitet, ikke? Og hvad kan han gøre for at få medias attention tilbage? Ja, hvad nu, Britt? Jeg har et lille forslag, da. Kan han ikke bare sige, at han har pult 1000 damer? Jamen, det er godt, Britt. Ja. Vore mand, Rune Rudberg. Han har puttet 1000 damer. Ja, og mig også. Jamen, du skider. Ja. Hvor er det? I det ser og hører. Ja, vi er nye til jer. Han er knaldet 1095 kurser. Ja. Overalt. Som er man skulle ide. Alle grædder, som er sjovt.